Helt konkret, de flygtninge, som allerede nu er i Europa. Hvad er regeringens europæiske løsning? Jamen, på mange måder, så kan man sige, så er løsningen jo lige for, fordi de mennesker, der er her i Europa nu, er jo i gang med at søge asyl i høj grad i de lande, som de nu forsøger at få asyl i. Så der mener jeg sådan set ikke, at der er jo ikke så meget at gøre. Jeg har jo ikke tænkt mig at gribe ind i for eksempel den tyske asylproces eller den svenske asylproces. Fru Lotte Rod. Så desværre er svaret bare, at regeringen ikke vil gøre noget for den fælles europæiske politik. Så vil jeg bare gerne slutte debatten af med i dag at sige, kom ind i kampen, regering. Meld jer på banen. Gå forrest i Europa for, at vi finder fælles løsninger. Nu har I snakket om nødvendighed, og det, der er allermest nødvendigt, det gør regeringen ingenting ved. Ministeren. Altså, det tenderer jo nærmest til det absurde at få et spørgsmål eller det, som fru Lotte Rod stillede her. For jeg går der heller ikke ud fra, at fru Lotte Rod eller det radikale Venstre vil gribe ind i andre landes asylprocesser og overveje at begynde med at tage asylansøgere, som er i gang med en proces, for eksempel i Norge eller i Sverige eller Tyskland, for så at invitere dem til Danmark. Så siger vi mange tak til ministeren, og efter denne grundige drøftelse er vi nu så nået til afstemning om L 87, og der stemmes om lovforslagets endelige vedtagelse. Der kan stemmes. Afstemningen er slut. 81 stemte for, 27 stemte imod, og 1 stemte hverken for eller imod. Lovforslaget er vedtaget og vil nu blive sendt til statsministeren.